Okay, en old fashion er også en drink, jeg ikke har lavet før, men den skal faktisk bygges i glas. Optag du. Okay. Så normalt så bruger man sukkerknaller, eller en eller anden form for rigtig fin sukker, men det vi har herhjemme, det er vores staveversion med old fashion. Vi har også købt en staveøl whisky til det. 4 dashes af Angostura Bitters, og det skal der simpelthen i. Hvad er det for noget? Det der. Det her det er en aromat. Baser lige sukker. Lidt mere. Og så har vi også i anledning i dag, hvis det bliver min. Fantastisk. Så det er jo perfekt. Så putter vi lige noget is i. Det er jo lidt on the rocks, så det er jo fint nok. Og så her slavebøl. Nej, du må ikke. Den er ikke slavevis. Ja, slavevis. Det er en god bøl. Det var også vildt. Den er faktisk god. Så stører vi i glasset. Nå, det er det der bitter, der giver det. Det er området. Og jeg har dårlige øjne, som bare fanden, så jeg ved faktisk ikke om sukker er det. Så skal vi faktisk bruge appelsin til den her. Ja, de skulle faktisk ikke bruge til hans martin. Det kan man jo. Man kan gøre det, det er muligt. Ja. Jeg har set sådan nogle fancy folk, de brænder det her skal. Og det ved jeg faktisk ikke, hvorfor det gør. Og der har vi en old fashion. Værsgo. Prøv lige at se noget. Prøv lige at se, om det er noget for dig. Ja. Den er spillet. Den er spillet. Den er spredt. Det er en old fashion. Det er kras. Ja, den er, Det er en voksen, men den den er god med. Ja, den er noget spredt.